huske at have respekt for den der spiller, og ikke for snak. Jeg er bare sammen med dine to. Hallo Berne, du skal vide, hvad Karl er. Jo, så kan du hjælpe hende. Når hun skal vågne op og sådan noget, hvis det er. Okay, så skal jeg jo bare lige have det. Men jeg kan bare spørge alt det. Okay, hallo. Jeg har også lidt med dig. Okay, er klar?